Hej derude, og velkommen til endnu en af mine mange Alexandras videodagbog. Den 24. marts 2022, der skete der noget rigtig stort for mig. Og det der skete, det var, at jeg var til min første indendørskoncert med en god kammerat. Og vi havde simpelthen en fest. Klippene blev måske ikke fantastisk gode derfra, fordi jeg hyggede mig så meget til koncerten og var i nuet og det hele. Men fordi det var sådan en fest for mig, så tænkte jeg, at det måske også kunne blive en lille fest for jer. Så hermed, så vil jeg gerne vise jer de klip, jeg nogle gange fik taget fra til min første indendørskoncert. Det var et spillested, der hedder Hotel Chile, som ligger inde i København, en af sidegaderne til Strøget. Og det var nu skal jeg se, om jeg kan udtale det rigtigt, en Jebberhack-koncert. Dem, som er fan og kender musikken, I ved godt, hvad jeg snakker om. Så der filmede jeg lidt fra, og ja, det vil jeg simpelthen bare dele med jer skønne mennesker derude. Og ja, lad os feste! På den næste rejse. Men det betyder ikke. Jeg siger dem. Det betyder ikke, at jeg ikke er fucking skør engang imellem alligevel. Yeah. Yeah. Fra 16 til 18, der sidder jeg kun for mig selv, kigget ind i en væg, kysset livet farvel. Hey jo, hvordan kommer man tilbage, når man fucker med selvhed? Tilbage til hvad? Til det, der ikke kunne gøre dig fake glad? Det er fint nok med en hit, men det er endnu finere med to, så du bliver ved med at prøve, til der ikke er flere timer at bruge. Men jo, jeg har lært, hvordan man jonglerer med sit ego, mit ego.
Scenen er mit fucking liv. Succes er bare placebo. Så de siger, det skal nok gå, nok gå. De ord, jeg bliver høj, så lær høj på. Lyset falder, så alt hvad jeg ser bliver til diamanter. De siger, det skal nok gå, nok gå. De ord, jeg bliver høj. Op med telefonen er lyset her. Fordi I så med for denne omgang. Vi må se, hvad der kommer af spændende ting i næste uge. Følg gerne både min YouTube-side og min Facebook-side for mere spændende indhold. Hej hej, og husk at passe godt på jer selv og hinanden derude.